Hej. Jeg vil gerne tale mere om World AIDS Day. Det er dagen, hvor vi støtter og hjælper mennesker, der lever med HIV. Og også dagen, hvor vi mindes dem, vi har mistet på grund af AIDS. I år handler World AIDS Day om et kys. Både det lidenskabelige kys mellem elskende, men også venner og familiekysser. Det kys, der får os til at føle, at vi er værdsat, at vi er inde i varmen. Men filmen knækker bare, når nogen siger HIV, når nogen har HIV. For HIV og kys passer jo ikke rigtig sammen. Kan man overhovedet kysse nogen, der har HIV? Kan man nu være sikker på, at kys ikke kan smitte? Og nej, jeg vil ikke risikere noget for, hvad nu hvis? Men kan vi på den anden side virkelig tillade at lukke andre mennesker ud i kulden, bare fordi vi føler os trygge i vores egen usikkerhed? Giver vores umotiverede fordomme os retten til at mobbe andre mennesker, at lukke folk ude? HIV bliver de tykke briller, det forkerte tøj, ensomheden i skolegården, sidste barn, der skal deles hold, fravalget. Måske skulle vi i stedet sætte os ind i kendsgerningerne, så vi kan befri os selv fra fordommene og klichéerne og gøre det, vi i virkeligheden helst vil, nemlig at vise rummelighed og omsorg. Halvdelen af os tror faktisk stadig, at HIV-smitte ved kys, og det er derfor det sundeste at holde HIV-smitte sådan lidt på afstand. Men lad os nu slå det fast en gang for alle. Kys smitter ikke. Faktisk kan en velbehandlet HIV-smitte leve et helt normalt liv og have sex, der ikke smitter, hvis nu kysset skulle føre til mere. Muligvis har du slet ikke HIV ind på livet i din hverdag, og måske ved du bare ikke, at nogle af dine venner, kolleger eller familiemedlemmer er smittet med HIV. HIV-smitte går nemlig ofte stille med dørene, overgår ikke den diskrete isolering. Fravalget. Igen. Men der er altså omkring 6.000 mennesker, som lever med HIV i Danmark. Og hver år er der 250 nye, sådan cirka, der får den svære besked. Og vi lever altså heller ikke i vores egen lille verden. Vi rejser. På verdensplan er der 35 millioner mennesker med HIV, og det vil sige 35 millioner rigtig gode grunde til, at vi holder World AIDS Day. Den moderne lægevidenskab har allerede triumferet i kampen mod HIV. Med kun et par tabletter om dagen kan vi nu holde HIV-virus helt nede. Nu mangler vi bare at triumfere over de tankeløse fravalg og kysse fordommene om HIV farvel. Tak for jeres opmærksomhed.